Velkommen til TV-udfordringen uge 37. Bodil Landting her ved siden af mig, og jeg hedder Henrik Nissen. Vi vil fortælle noget om, hvad der er i den her uges udfordring. Og på forsiden der har vi et billede af en flygtning, og det er jo meget aktuelt lige nu, fordi der jo vælter ind med flygtninge i hele Europa og også nu i Danmark. Og spørgsmålet er så, hvordan vi skal stille os til det som kristne. Ja. Regeringen de har jo lige nedsat kontantydelsen til flygtningefamilier. Ja. Og det er der så nogle kirker, i hvert fald forløbet metodistkirken, som vil gøre noget ved. Ja. De tilbyder simpelthen, at børn fra flygtningefamilier med eller uden asyl, de kan få lov til at deltage gratis i spejder og kor og hvad der ellers er i kirken. Mm-hmm. Så kirken er ved at komme lidt på banen efterhånden med hensyn til flygtningene her. Jeg tror, at rigtig mange inden for kirkerne har sådan stået lidt og ventet, fordi man ved ikke rigtig, hvordan man skal stille sig til det her, fordi der er mange muslimer imellem, og mange er bange for, at det ligesom kan føre til, at vores land bliver destabiliseret på grund af muslimerne. Der er i hvert fald mange kristne, der giver udtryk for. Og derfor har jeg faktisk også skrevet en artikel om det selv i det her nummer. Jeg har skrevet en lederartikel, og i den der forsøger jeg ligesom at løfte os ovenpå og sige, det her med flygtninge, hvordan er det egentlig i forhold til det at være kristen? Skal vi bare se på det politisk, eller skal vi også se på det ud fra den holdning, vi har som kristne? Og der må vi sige, at ligegyldigt hvordan det hænger sammen politisk, så siger Jesus jo, at vi skal elske vores næste som os selv. Vi skal gøre godt imod dem, der forbander os. Det er jo muslimerne blandt andet, der forbander de kristne, men dem skal vi altså gøre godt imod og have en stilling til det. Og så kommer jeg ind på en speciel ting, som jeg synes er meget spændende i forbindelse med det her. Det er, at der var en norsk profet inde, altså en ældre dame oppe i Norge, i noget, der hed Valdres. Og hun kom en gang i 60'erne med nogle profetier om, hvad der skulle ske i fremtiden, ud fra hvad hun havde set i et syn. Og nogle af de ting, hun har nævnt i de profetier, de er faktisk gået i opfyldelse. Og derfor så er det jo værd at høre på en profet. Der er mange, der profeterer, men hvis det, de profeterer, ikke går i opfyldelse, så er det jo ikke så spændende alligevel. Så er det jo mest forvirrende, faktisk. Men hende her, hun siger blandt andet, at hvordan TV vil udvikle sig, og at Norge vil finde olie og sådan noget. Det var sådan nogle ting, man ikke vidste noget om i 60'erne. Og der kommer hun så også til sidst med det, at hun siger, at man vil vende sig imod flygtningene. Det er så i Norge, men det kommer så til at passe på Danmark også. Og i 60'erne, der var det hele så humanistisk, så jeg tror ikke, der var nogen, der forestillede sig, at vi ligesom kunne blive fjendtlige over for flygtningene. Men det siger hun, så det sker. Og så siger hun, så kommer der en stor atomulykke i Europa. Og efter den, så vil vi flygte herfra, fordi at vandløbene bliver forurent og så videre. Og så vil de i de lande, som flygtningene tidligere kom fra, der vil de afvise os europæere. Så det er jo en meget, meget tankevækkende profeti, synes jeg. Og det var ikke Tjernobyl? Det kunne jo være en Tjernobyl også. Ja, altså, ja, det er også Europa, ikke også? Ja. Altså, ja. Men den har så alligevel ikke forurent så meget. Den har været forurent over i Østeuropa, så man forestiller sig næsten, at det skulle være en større ting. Ja, vi får se. Men ja. Ja. Vi har noget mere om flygtninge også på side 5. Ja. Blandt andet et initiativ fra en organisation, som hedder SOS mod racisme. De opfordrer alle foreninger og kirker osv. til at holde en flygtningedag på søndag. Ja. Og de siger, tag ud til asylcentrene eller få kontakt med nogle familier, inviterer dem hjem til kaffe eller mad, enten alene eller sammen med andre, og tænk lige på, at der er nogen, der ikke spiser svinekød og drikker alkohol og sådan nogle ting, men tag kontakt og byd dem velkommen. Og vi har så også lidt om den her høring, der var om forfulgte kristne i Pakistan. Der var kun 4 politikere med på Christiansborg i sidste uge. Ja, det var skuffende, må man sige. Ja. Men vi kan jo så glæde os over, at det var blandt andet Christian Juhl fra Enhedslisten. Han var også med. Han var Så, Men op til valgkampen var der jo mange politikere, der gav udtryk for, at vi skulle tage os af de forfulgte kristne, men nu bagefter er der så åbenbart ikke den helt store interesse for det. Og regeringen havde ikke tid, åbenbart. Nej, der var slet ikke nogen med fra regeringen. Der var ikke nogen med. Nå. Nej. Det her med flygtninge, der er der selvfølgelig, man kan godt tænke ved sig selv, at hvad skal vi gøre med de der politiske ting, og kan vi tage imod alle de mennesker osv. Der tror jeg egentlig, at man som kristen godt kan tillade sig at sige, jamen det må politikerne om, det må magthaverne om at finde ud af. Det vi skal gøre, det er egentlig det der næste kærlighedsbud, hvor vi skal tænke på, hvordan kan vi i den her situation gøre det rigtige.
Og så må vi lade de store politiske afgørelser være op til dem, der sidder med magten til det. Vi har en kronik også. Ja, vi har en kronik, som handler om de sidste tider. Og det er et emne, vi har taget op før, men kronikøren her mener, at der bliver ikke sagt så meget om det. Der bliver ikke prædiket om det, og vi skal simpelthen være opmærksom på, at det kunne være nu. Og der er sådan forskellige tegn i sol og måne, bogstaveligt talt på, at det måske er meget nært forestående, at Jesus kommer igen. Og der kan man sige, at det er rigtigt, at der bliver ikke talt ret meget om det i kirken i almindelighed, og heller ikke i medierne osv., men i udfordringen har vi forholdsvis mange ting om de sidste tider, fordi vi netop synes, at det er sådan et i virkeligheden et meget, meget vigtigt emne jo, aktuelt at tage op. Ja. Så har vi side 2, der har du lidt om nogle konferencer, der foregår. Og et dansk-finsk par, som vil undervise danskere om bøn for syge, om åndelige krigsførelser osv. Så, videre, så, videre. Mm-hmm. så det er noget forholdsvis nyt, der kommer til Danmark, men det har været i Europa i flere år. Ja, så har vi Iben Tranholm, hun skriver en klummer, og det er som sædvanlig kold i kakkelovnen, fordi hun siger jo sin mening lige ud. Og meget spændende altid. Det er altid interessant, men vi skriver også nedenunder, at det ikke nødvendigvis det samme, som udfordringen mener, det som hun skriver. Men hun får mulighed for at komme frem med sine holdninger, og mange mennesker synes, at det er både rigtigt og spændende, det hun skriver. Så har vi en brevkasse. Ja, og her er en mand, der spørger. Han har hørt en præst snakke om det her med helbredende strømme, og han spekulerer på, om det også har noget med ham at gøre, om det også gælder ham. Ja. Og Orla Lindskov, han svarer så, at det er også noget for ham. Og så forklarer han nogle ting om tilgivelse og om at få Guds tilgivelse. Og det er det med tilgivelse, at tilgivelse kan tit, eller manglende tilgivelse kan tit gøre folk sygelige for ham. Ja. Og være i vejen for, at de kan få det godt igen. Ja. Så det er noget af det, Orla han kom ind på. Så har vi en side, der handler om en finsk fodbold. Nå ja, det er jo den finske forbundsleder. Altså fodbold. Ikke fodbold. Ja, jeg skal have briller på. En forbundsleder, der hedder Päivi Heikkilä. Og hun har jo været i Danmark nu her og fortæller om sin været undervist på Bedehus Danmark. Og det er rigtig spændende, det hun fortæller, synes jeg. Vi har jo udgivet en af hendes bøger her på dansk på Udfordringsforlag, der hedder Sådan indtager du din by, eller Herren vil give byen, hedder den helt konkret. Men det er en spændende undervisning, hun kommer med, og sådan lidt ny undervisning i forhold til det, vi måske kender. Vi får meget tit at vide, måske i kirken, husk at bede, og I skal bede, og sådan noget. Ikke? Og det er sådan lidt fremt, men det hun siger, det er, at man skal gøre det sådan helt konkret, og man skal bruge Gamle Testamentet som model for, hvordan man gør det, og nedbryde altrene, siger hun. Åndeligt set skal man nedbryde altrene. Og ved du, hvad et alter er, Bodil? Jamen, det er så afguds alter, man skal nedbryde, ikke også? Men nu er der ikke så mange, der tilbyder afguder i Danmark. Ikke direkte, sådan, det ikke direkte, vi ikke konkret. Direkte, nej. Så det, hun siger, det er ligesom, at hvis der er noget, der har magten over os på en eller anden måde, så er det ligesom blevet et alter. Ja. Og der kunne være mange forskellige ting i forskellige byer. Mm. Og der skal man så altså ikke gå hen og smadre det rent korporligt, men man skal bede over det og ligesom foretage nogle profetiske handlinger. Hun giver også nogle eksempler på, hvor de har gjort det, og hvordan det har haft det virkelig en virkning i den synlige verden. Spændende. Så har vi noget fra udlandssiderne. Ja, vi har en artikel, der handler om, at der kommer nye immigranter til Israel, og det de er jo meget glade for der, og de skal være med til at opbygge landet. Og det, så de bliver budt pænt velkommen, og der er nogen, der siger til dem, det er simpelthen en opfyldelse af profetier også i det gamle testament, at de kommer. Ja. Ja, det er jo meget specielt med Israel. Altså, hvad man mener, det ene eller andet om Israel, så kan man ikke komme udenom, at inden for de sidste, siden 2. verdenskrig, der er det jo opstået, Israel opstod i 48. I løbet af nogle år kom de op på cirka 2 millioner indbyggere. Nu er de op på 8 millioner indbyggere. Det er en kæmpe vækst i sådan et lille land, og derfor er boligerne også meget dyre dernede, og de har jo problemer med at få plads til det hele. Det er derfor, de laver bosættelser, og det, altså, det giver en masse problemer, fordi deres fjender jo selvfølgelig synes, at de ikke skulle lave de her bosættelser, fordi de nogle gange bygger i palæstinensiske områder, eller områder, der er traditionelt er palæstinensiske. Du har sådan en historie fra Iran. Ja, en historie fra Iran om den amerikanske, iranske pastor Saed Abedini, som har været fængslet nu i 3 år dernede. Han tog egentlig ned for at bygge et børnehjem, og så blev han sat fast for at være farlig for landets sikkerhed.
Og det handler selvfølgelig om, at han er konverteret fra islam, han er kristen, han har hjulpet med at bygge kirker op osv. Ja. Så bliver han sat i fængsel, og i et hårdt fængsel, hvor han bliver banket af de andre fanger og bliver nægtet lægehjælp, fordi han er kristen. Og hans kone og børn er i USA, de tager sagen op med politikere og har prøvet at få Obama til at gøre noget. Ja. Han gør ikke noget. Han har haft møde med dem, men han har ikke taget sagen op med Iran i forbindelse med atomforhandlingerne og alt det der. Som de havde håbet på. Ja. Så konen, hun står der stadigvæk og kæmper en ensom kamp. Selvom der er mange, der støtter hende, men Obama gør altså ikke noget. Det er jo egentlig underligt, at USA ikke er mere på mærkerne, når det drejer sig om menneskerettighederne. Ja. Fordi at tidligere med Jimmy Carters tid og også de andre præsidenter har jo egentlig lagt stor vægt på menneskerettigheder i forbindelse med deres udenrigspolitik. Det er ligesom om, at nu her, hvor man så får en liberal præsident, skulle man jo forestille sig, at han vil gøre endnu mere ved det, men han gør faktisk endnu mindre ved det, end det tidligere. Sådan ser det ud i hvert fald. Ja. Ja. Så har vi kvindesiden. Det må jo være dig, der skal sige noget om det. Ja, vi har en artikel om noget DVD-materiale, som skal hjælpe tweens, altså de unge mellem 8 og 12 år deromkring, til at forsvare deres tro, altså til at svare på kammeraters spørgsmål og sådan noget. Ja. Det er også fint og relevant for mange. Ja, og på den anden side, der har vi noget om, eller på ungdomssiderne. Jeg slår bare, det her det er kultur. Kultursiden. Ja. Der er en ny film, der handler om fodboldtræneren Ricardo. Og det specielle ved Ricardo, det var, at udover at han var en rigtig dygtig fodboldtræner, så var han også troende. Og kirken betød meget for ham, og det kommer så også frem i den her film, som lige er blevet lavet på dansk. Så har vi et debat, som så vanligt, hvor blandt andet Kristdemokraternes formand, han gør lidt grin med, at Helle Thorning vil være flygtningekommissær, fordi han siger, at hans egen regering blev faktisk kritiseret af FN's flygtningehøjkommissariat. Og for at ikke opføre sig ordentligt over for flygtninge, og nu skal hun så ligesom være flygtningehøjkommissær. Så han mener, at det har sådan lidt at gøre med, at man skifter holdning efter, hvad mulighederne er. Og så har vi noget med William Nelson, og nu ved jeg ikke, om du kender ham, Bull. Ikke så meget, men en gammel garvet country-western-sanger, som med en meget ramponeret guitar, og en ramponeret stemme, og et ramponeret liv måske også. Men han tror på Gud, altså, så til trods for alt det der turbulent og misbrug og alt muligt, så har han en tro med sig. Ja. Og der har vi en spændende historie om det. På ungdomssiderne, der er der en artikel, der handler om, hvordan man skal styre sine negative tanker. Og det er faktisk en meget spændende artikel, jeg selv læste den. Og den handler om en amerikansk hjerneforsker, som også er kristen. Og hun har så lavet en model til, hvordan kan du holde styr på dine tanker. Der står jo et sted i Bibelen, at vi skal tage tage vores tanker til fange, under Kristus. Men hvordan gør vi så rent praktisk det? Og der siger hun så, jamen det kan man gøre ved, og det er noget med, at man i 21 dage følger et system med at afvise nogle tanker, og så tager man nogle positive tanker ind, og så efterhånden kommer der flere og flere til. Og ham, der har skrevet artiklen her, Peter Hansen, han har så afprøvet det i praksis, og det virker. Ja. Så det er jo rigtig spændende. Og så har vi også noget om på ungdomssiden om en ny film med den kristne rapper Lecrae. Ja, og det er også meget spændende. Det er en filmskaber, som hedder Art Hooker, som siger, at han har studeret sammen med Lecrae, før Lecrae selv blev kristen. Mm-hmm. Og han har sagt til ham på et tidspunkt, Lecrae, du skulle rappe for Jesus. Og det havde Lecrae så bare grinet af. Men senere kom han med til en kristen konference og gav sit liv til Jesus og endte med at blive kristen rapper. Ja. Og han er kendt for det der, som man kalder unashamed. Jeg skammer mig ikke ved evangeliet. Nej. Det er Guds kraft til frelse fra Romerbrevet 1:16. Så det handler filmen om. Ja. Han skriver også en bog, som udkommer til næste år. Så det er meget spændende. Ja. Og så har vi en artikel om et par unge mænd, som gerne vil have noget lovsang i boksen i Herning. Ja. Så derfor indkalder de til fælles forbøn nu her, også den nu her i weekenden. Vi har på bagsiden en artikel, som faktisk er lidt spændende. Det er nemlig, at Menighedsfakultetet i Aarhus, de har lavet sådan et løb for at samle penge. Det er et sponsorløb, og det er simpelthen, fordi de får ikke SU.
Hvis man går på menighedsfakultetet, så får man ikke SU, som man egentlig burde have, fordi det har på niveau med universitet og så videre, men det er sådan en slags forskelsbehandling, som er foregået i mange år, som er helt urimelig efter min mening. Så skal vi lige sige også, at vi har en spændende artikel på side 3, som vi ikke har taget med her, og det er fordi, at lige efter den her udsendelse, så kommer det interview med Ole Jørgensen, som blev helbredt for kræft, og det fortæller han om i en spændende program, som kommer lige efter den her udsendelse. Så bliv hængende, når vi nu siger farvel her. Som så egentlig, så vil vi tilbyde udfordringen gratis i en måned, hvis du bare sender en sms til 1245, og på din sms skal du skrive UDF. Hvis du gør det, så får du udfordringen gratis leveret i en måned, og kan så tage stilling til, om du har lyst til at holde den her avis også som papiravis. Den findes også på nettet i øvrigt. Så det var det, vi nåede den her gang, og vi ses næste uge på samme tid.